Lejre Kommune var en af de kommuner, der var tidligt ude med, at de gerne ville have, at det skulle være en grøn økologisk kommune. Og samtidig så lagde de op til, at de meget gerne ville, at borgerne skulle medvirke og komme med forskellige forslag. Det har også vist sig at være ret godt, fordi kommunen har i dag ret mange projekter i gang, og det er det, vi vil prøve at tale med programleder for erhverv, klima og bæredygtighed, og det er Tina Unger. Så har vi også initiativtagerne til Paradisbakkernes Nyttehave, og det er Alison Michel, og jeg vil gerne sige velkommen til jer. Nu er det jo sådan, at man fra Lejre har valgt, at dette skulle være meget bredt, og derfor vil jeg gerne starte med at spørge dig, Tina. Da man i Lejre valgte at gå ind i det her, hvad var den overordnede idé med det, tror du? Det har jo været flere ting, altså man kan sige, der har jo været flere tanker med det her projekt. Men selvfølgelig har det handlet om, at Lejre er et meget naturskønt område, og der er rige drikkevandsressourcer. Så kommunen har selvfølgelig hele tiden haft en interesse i at finde veje for at passe på det her drikkevand. Og der kan man sige, at der er jo flere måder, man kan gøre det på, men en af måderne det er jo økologi eller økologisk jordbrug. Det er jo i hvert fald en måde at passe på drikkevandet på. Men det har været en side af projektet. En anden side af projektet har været, at man meget gerne ville invitere borgere og erhvervsliv og organisationer med til at udvikle Lejre Kommune i en god retning. Ja. Hvad er din opgave i det her? For du har jo ikke været ansat så længe. Nej, altså jeg blev ansat til at starte projektet op. Altså simpelthen være koordinator for det her projekt, der hed den økologiske kommune. Og det foregik jo i meget bredt samarbejde. I starten med nogle borgere i Lejre Kommune, men i høj grad også med Danmarks Naturfredningsforening og Landbrug og Fødevare og Økologisk Landsforening. Og siden er der også kommet andre organisationer med. Og i dag der er det sådan, at der er et meget stort samarbejde både med de her organisationer udefra, men også med en lang række lokale foreninger og borgere og det lokale erhvervsliv. Og min rolle har hele vejen igennem egentlig været at støtte op om de idéer, som kom på bordet, som hvis der var nogle borgere, der gerne ville noget, så støtte op på den måde, jeg kunne se, vi kunne som kommune, så det kunne blive til en realitet. Så min opgave har ikke været, at jeg selv skulle starte projekter op og selv gennemføre dem, men mere at være opmærksom på, hvad kunne borgerne tænke sig, hvad kunne erhvervslivet tænke sig, hvad kunne foreningerne tænke sig, og så hjælpe med til, at det kunne lykkes. Ja. Ja, for de kørte jo også i dag under temaet økologi ude i alle kroge. Ja. Og vi har så Alison her med, fordi hun har været initiativtager netop til det her med Paradisbakkernes Nyttehaver. Og hvordan startede det? Det startede sådan, at jeg var i en gruppe, der hedder Lejre Klimagruppe, og vi synes, at det kunne være, nogle af os, synes det kunne være fint at prøve at finde et sted i kommunen, hvor vi kunne lave nogle nyttehaver. Det var lidt inspireret af det der Transition Towns, og at lave nogle fællesskabsprojekter og inddrage folk fra byen. Og, ja. Ja. Men at det så blev have, hvordan? Hvorfor have? Ja, hvorfor have? Ja, fordi det er faktisk fordi, vi vil gerne være med til at hjælpe folk lave noget lækker grøntsag, økologisk grøntsag, fordi det er så meget dårlig mad rundt omkring, og vi kan spare CO2 ved at lave vores egen mad, der hvor vi er. Det var nogle af de overvejelser i hvert fald. Ja. Hvordan var interessen, da I var nogle stykker, der fik den der idé? Hvordan var interessen så omkring jer? Altså, det var mange, der var meget interesserede, men jeg tror, vi tænkte på, at det vigtigste var at prøve at finde ud af, om det kunne lade sig gøre, at finde et sted, vi kunne lave have. Ja. Frem for at gå ud og finde en masse mennesker. Det er i hvert fald den vej, vi valgte. Ja. Så vi var en mindre gruppe. Hvor fandt I så et stykke jord? Jamen, vi fandt et fantastisk stykke jord, synes vi, som var en mark midt mere eller mindre midt i Valsø. Det var lidt stenet, men det var 1,5 hektar, var det? Jo.
Og det var ikke rigtig nogen, der vidste, hvad det skulle bruges til. Så vi tænkte, det kan vi da bare spørge om. Vi måtte bruge til noget. Og det gjorde I? I talte med kommunen, og hvad var deres holdning? Det gjorde vi, og deres holdning var, at det var en fantastisk år i dag. Så vidt jeg husker. Det var lige da vi ansøgte, var det lige præcis der, hvor det nye projekt økologi startede. Ikke? Mm. Og du bliver ansat faktisk lige bagefter. Og jeg synes, det virkede som om folk var meget glade for det. Ja. Hvordan, i kommunen også, i Vejer Park, som er, det er bare deres ansvarsområde. Ikke? Hvad kunne din opgave så være at hjælpe dem i gang med det? Jamen i første omgang, så var det jo at finde ud af, hvem skulle de her borgere snakke med i kommunen. Fordi det kan jo bare være en første ting, som kan være lidt uoverskuelig som borger, hvem Søren som er fat i en kommune. Fordi at man kan sige, at det var jo et kommunalt stykke jord, som Vejer Park ligesom tog sig af. Så selvfølgelig var de en del af den her beslutning, kunne det lade sig gøre, eller kunne det ikke. Men Center for Ejendomsdrift skulle også ind over, fordi det er jo ligesom også dem, der administrerer jorden. Så på den måde er der jo forskellige personer i kommunen, som skal ind over sådan en beslutning om... Og hvordan kommer man frem til en kontrakt. Så den væsentligste opgave, det var egentlig at finde ud af, hvem er det, de her borgere skal tale med i kommunen, og få sat nogle møder op at stå, så vi kunne arbejde hen mod en kontrakt. Var det så på? Undskyld, ja, fordi det er meget uoverskueligt som privat borger, hvis man vil ind i sådan et projekt. Hvem skal man snakke med, og hvordan får man koordineret det hele ind i kommunen, ikke? Mm. Så det var fantastisk, da Tine hjalp med det. Hvordan var kommunens opbakning, altså deres indstilling til at stille det der stykke jord til rådighed til sådan et projekt? Altså nu kan man sige, at det var sådan det første samarbejde med borgere, som kommunen gik ind i sådan på den måde. Ja. Og umiddelbart var kommunen positiv over for ideen, men der var også, altså jeg vil ikke lægge skjul på det, at fordi det var det første, var der også sådan lidt skepsis, hvordan indgår man sådan et samarbejde med borgere, og kan vi nu være sikre på, at jorden ikke kommer til at flyde med rockwoolbats lige pludselig og sådan nogle ting. Så på den måde, så var der jo behov for også, simpelthen også at mødes og snakke om, hvad er det, I har lyst til, og hvordan kan vi sætte nogle rammer op, så at kommunens ansatte også er trygge ved, at det hele kommer til at se ordentligt ud. Fordi det var jo sådan et stykke jord lige midt i Valsø, hvor mange mennesker passerer, og der bor en masse mennesker lige rundt omkring og sådan. Ikke? Så det er selvfølgelig kommunens hensyn, det her med, at det skal være ordentligt. Stillede de nogle krav til jer så? Ja, fordi vi skulle igennem en masse forhandlinger nærmest, hvor vi skulle have nogle, det hedder bruseaftale, ikke? Hvor man skal finde ud af, hvad man må og ikke må. Det er mange ting, fordi det er også en lokal plan på det område, hvor man må kigge igennem, så det må ikke være nogle høje træer, og det var mange sjov ting faktisk. Men alt det er jo altså ligesom kommet på plads, og det kører så nu, og med hensyn til det økologiske i det hele taget i Lejre Kommune, hvordan har man ellers prøvet at, hvad skal vi sige, og hjælpe folk på vej, fordi det at tage den beslutning, og skal vi sige lægge om, der har jeg læst, at I har noget, I kalder omlægningstjek for landmænd. Hvad går det ud på? Jamen det er et tilbud, som Landbrug og Fødevare faktisk har givet til Lejres lokale, eller Lejekommunes lokale landmænd, at konventionelle landmænd kan få et gratis omlægningstjek, og det betyder, at der kommer en landbrugsrådgiver ud på deres ejendom, og snakker med landmanden, kigger, hvad er det for nogle bygninger, der er. Er der dyr, hvor stor er ejendommen? Og hvad er mulighederne, hvis den her landmand ønsker at lægge om til økologi? Og det får landmanden så en rapport om. Så man kan sige, at tilbuddet er jo meget det her med at give noget viden og give noget inspiration til landmænd, som måske går med de her overvejelser, om økologi er noget for dem. Ja. Hvordan vurderer du interessen for det i Lejre Kommune? Altså, der er absolut interesse og nysgerrighed. Men dertil så at beslutte, at nu lægger jeg som landmand mit landbrug om til økologi,
Det tager noget tid, og det er der selvfølgelig mange årsager til. Det kan være, at det er ens faderne gård, man har boet på i generationer. Det er en stor beslutning at lægge driften om til økologi og være sikker på, altså har man nu den faglighed, der skal til? Er der økonomien? Hvordan afsætter man produkterne? Så der er jo noget, viden og noget erfaring i det her. Og så er der i høj grad også økonomi, fordi landbrugen i dag er så hårdt spændt for, har meget svært ved at finansiere alt for finansieret lån. Så det vi kan se, det er, at mindre landbrug har taget imod tilbud direkte og sagt, okay, det her det er så det var ligesom det sidste puff, nu lægger vi op til økologi. Og så ved vi, at der er nogle af de større, som overvejer det. Men der er jo noget, jeg tror, det vil tage noget tid, og i høj grad også afhænge af, hvor ser de, at de kan afsætte deres produkter. Ja. Andre initiativer, der er blandt andet det der fødevarefællesskab. Hvordan vurderer I det? Hvordan er det udviklet sig i lejre, hvor man altså har de der fællesskaber, hvor man dyrker nogle produkter og sælger varerne? Hvordan fungerer det? Jamen det var altså, i lighed med faktisk de her haveprojekter, så var Lejre Økologiske Fødevarefællesskab et af de første borgerinitiativer. Hvor nogle borgere tænkte, at det kunne være skønt. Vi ved, der er alle de her lokale landmænd. Vi ved, de laver nogle rigtig dejlige grøntsager. Vi kan bare ikke få fat på dem, fordi vi har ikke tid til at køre rundt hver fredag til 7 forskellige gårde. Kan vi ikke gøre et eller andet? Og så gik de sammen i den her forening, dannede det her fødevarefællesskab. Og så har de organiseret sig i nogle grupper, så nogen arbejder i leverandørgruppen og tager kontakt til de her landmænd og bestiller de her grøntsager hjem. Andre er i pakkegruppen og pakker grøntsagerne, og andre er i kommunikationsgruppen. Og sådan er der forskellige opgaver, man kan sige, i det her fødevarefællesskab. Og det gør så, at de kan få for 100 kroner for sådan en pose friske grøntsager hver torsdag, som de så kan hente enten i Lejre eller i Valsø. Men jeg har også set, at der er en institution, der er gået i samarbejde med det økologiske fællesskab, det med at bringe varer ud. Hvordan er den idé opstået? Præcis, hvordan den er opstået, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg ved, du henviser Hors. Til det, der hedder Huset Horsager, ja, som er en socialpsykiatrisk institution i Valsø. Jeg tror simpelthen, ideen er opstået ved, at nogle mennesker har talt sammen og tænkt, ej, kunne det ikke være spændende? Kunne vi ikke indlede et samarbejde her? Fordi man kan sige, de her grøntsagsposer, de bliver pakket i lejre, og der er alligevel langt at køre til alle ender fra Lejre Kommune ind for at hente de her grøntsager, og det er heller ikke særlig klimavenligt i virkeligheden. Og omvendt så var der huset Horsager med de her borgere, som gerne vil være en del af samfundet på de præmisser, som de nu kan, og de vil rigtig gerne hente de her poser med grøntsager og bringe dem til Valsø, sådan så Valsøs borgere og omegn kunne hente deres grøntsagsposer i Horsager. Og det er så noget af det, som er vokset ud af ved at nogle mennesker har talt sammen. Ja. Altså det går virkelig ud på, at man ligesom prøver at få, skal vi sige, frivillige og private til at være med til at sætte nogle projekter i gang. Det er det, der er jeres mål. Og hvordan synes I, det forløber? Jamen, altså jeg er sikker på, at over al forventning, tror jeg, hvis du spørger politikerne i Lejre Kommune. Jeg synes, det har været fantastisk og være med til og altså den hvad skal man sige, det ønske om at være med til at udvikle Lejre Kommune som et dejligt sted at bo, synes jeg er fantastisk og være med til, og man kan sige det er jo både borgere, som du nævner, men det er jo også erhvervslivet, som begynder at se det, at de kan også bruge den her økologiske tankegang til noget i forhold til udvikling af deres virksomhed, og det er jo også organisationer, som også tænker i de her baner. Så jeg lidt ser det, så er det på en eller anden måde, altså det har givet noget handlemod, at man måske som borger tænker, jeg kan også godt præge mit lokalsamfund, eller være med til at bestemme, hvordan det skal være at bo her, tænker jeg, sådan lidt fra sidelinjen. Jeg synes også, det bobler rundt omkring, og det kommer alt muligt spændende ting op. Og det er netop den der, fordi der er fokus på det, så er det muligheder. Altså mulighederne er nemmere, end hvis det var ikke, der ikke var fokus på det.
hvis man har en projekt, ikke? Et projekt. Nu har jeg også set, at man arbejder med, med noget inden for skolerne. Hvordan er det opstået? Det er Grøn Generation, et nyt projekt. Hvad er ideen med det? Jamen, sådan helt, helt kort handler Grøn Generation om at lave en strategi for bæredygtig uddannelse. Og det lyder selvfølgelig umiddelbart ikke særlig spændende. Men vi er faktisk rigtig glade for at være kommet ind, eller være en del af det her projekt. Det er 10 danske kommuner, som via en stor fondsansøgning fra Villum har fået mulighed for at komme med i det her projekt. Og grund til, at vi er så glade for det, det er fordi vi jo de sidste par år har haft forskellige initiativer altså på skolerne. Ja. Blandt andet så er lærerne blevet tilbudt forskellige kurser inden for miljøøkologi, som de kan bruge i undervisning. Der er mange skoler, der har fået skolehaver. Og de fleste skoler i Lejre Kommune har også grønt flag nu. Og vi ser lidt det her som altså det her med at få skrevet den her strategi, som politikerne kan tage stilling til og få forankret, altså give lidt mere tyngde til de her forskellige initiativer inden for skoleverdenen. Nu siger du grønt flag. Hvad betyder det? Jamen det er et rigtig godt tilbud, som Friluftsrådet har til alle danske skoler, hvor at skolerne skal lave sådan en, man kan sige, sådan en mild form for miljøhandlingsplan. Så de skal tænke ind, hvordan tænker vi miljø ind i undervisning, hvordan tænker vi miljø ind i driften. Og så laver de en handlingsplan, og i år, der vil vi arbejde med sådan, sådan og sådan. Og når de har fået lavet deres handlingsplan, og der også er en gruppe på skolen, som ligesom har ansvar for det her, det er både lærere og elever, så får de et grønt flag. Og det er sådan en ceremoni, hvor borgmesteren kommer ud og hejser flaget, og der bliver holdt nogle taler og sådan. Så man kan sige, det er jo det er en måde til både at få børn og lærere til at tænke, hvad kan vi gøre i forhold til et bedre miljø. Jeg læste også, at man havde haft noget omkring energiambassadør, at man havde på en skole haft sådan nogle kurser. Kan du ikke sige lidt om det? Fordi det må jo være rigtig godt at få fat i de unge mennesker. Ja, men det var sidste år under Klimafestivalen, som vi holder en gang om året i september, hvor vi fik den idé, at det kunne være spændende at lave et samarbejde med de lidt større børn, altså med en 8. klasse på Kirke Hyllinge skole. Så vi indgik et samarbejde med energitjenesten, som så kom ud en hel dag på den her skole sammen med de her 8. klasse børn, og hvor de så både, altså de fik simpelthen en mini-uddannelse i at blive energivejleder, og gik så ud om eftermiddagen og lavede sådan nogle energitjek derhjemme eller hos naboen. Og så præsenterede de det så til sidst med dagens resultater og fik et diplom. Har I nogen idé om, hvordan det ligesom... Er der så noget, de bliver ved med at praktisere, tror jeg? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke nået at snakke med dem siden. Så det får jeg svært ved at svare på, men jeg forestiller mig, at det jo meget handler om det der med at huske at slukke for lyset, og de der røde lamper, vi alle sammen har, og måske noget med nogle sparepærer. Altså alle de der små ting, vi alle sammen kan gøre, som samlet set faktisk kan spare en hel masse energi. Ja. Det tror jeg ikke, man sådan ligger fra sig. Det tror jeg ikke. Vi skal lige høre lidt mere om, hvordan I fik så startet det der projekt op, da I så havde fået tilladelsen. Hvordan startede det så op ude på marken? Vi fik tilladelse, så indkaldte vi til møde, og det kom langt flere, end vi forventede. Det kom 20, tror jeg, som var meget interesseret, og egentlig meldte sig straks ind. Det fleste af dem, jeg tror, det var 19, så vidt jeg husker, som gerne ville have en have. Og så gik vi i gang med, at vi skulle flytte sten, fordi der var sten over det hele. Og vi skulle måle op, og det var faktisk ret dårligt vejr, det var i maj. Vi startede, fordi det havde været meget dårligt vejr i lang tid. Så det er nu... Det er cirka 20-21 have. Ja. Når I så skal dyrke den, og det skal være økologisk, hvordan klarer I så det? Altså det klarer vi på den måde, at vi ikke bruger pesticider, vi bruger ikke kemikalier.
til noget. Vi bruger ikke trykimprægneret træ. Og hvad gør vi? Altså, vi bruger almindelig gødning, ko, hestemøg og komøg og sådan noget. Med hensyn til, at I så skal dyrke nogle ting, har I så fået noget vejledning, undervisning, eller er det bare jeres egen idéer, I ligesom praktiserer? Altså det er, ja, hvad kan man sige, jeg faktisk, jeg har været på kursus, det var en anden ting i kommunen, det var en gratis havekursus sidste år, eller kursus i økologisk havebrug, men jeg har dyrket haver i mange år, men vi... Det er nogle nybegynder, og det håber vi, vi kan hjælpe. De kan spørge, det er flere, ikke, som har haft have for økologisk have. Ja. Men I har jo også mere omkring det der. Nu har I så fået jeres have der i Valsø, men I har også noget, I kalder åben havelov. Hvad er det? Det kan jeg egentlig svare på, fordi det er det var Foreningen Praktisk Økologi, der inviterede til møde for et år eller halvanden år siden. Ja, halvanden år siden. Og det kom vanvittigt mange mennesker. Og det går ud på, at man kan invitere folk ind på sin egen have og vise, hvad man selv har dyrket, eller sin egen specialitet. Og det er meget uhøjtideligt. Man skal ikke være så bange for, at det ikke ser pænt ud, fordi det er en meget hyggelig måde at... kommunikere med hende. Er det en forudsætning, at det er økologisk, eller er det bare sådan, at alle kan deltage? Nej, det er det ikke. Alle kan deltage, ja. Vi skal lære af hinanden, ja. Ja. Når vi nu taler have, så har jeg også læst altså omkring institutionerne, for eksempel på Bøgebakken, der vil man også til at lave noget have. Hvad er ideen med det? Det ved jeg lidt om. De vil godt lave en sanserhave. Ja. Men jeg tror, det der vigtige ved det er, at det er ved, kan også blive brugt af andre ud over plejehjemsbeboere. At folk kondiløbe kan tage en tur forbi, eller børn kan komme og lege, så man får lidt besøg inden for plejehjemmet. Jamen, hvem skal passe have? At jeg tror, det er frivillige, og det er vist også nogen på Bøgebakken, og det er også nogle pårørende, men de appellerer også til det andre ude i byen. Det vil komme og hjælpe med det, både hvis man har ekspertise i noget, og hvis man bare har lyst til at komme og være med. Jeg har også læst noget om nogle demonstrationshaver og sådan noget. Hvordan skal det udvikles? Altså, det er nok den, vi har oppe i vores nytterhave. Ja. Det er for at inspirere folk, både dem, der har en nytterhave, men også dem, der har lyst til at gå en tur forbi og lige se, hvordan man kan gøre det. Ja. Med hensyn til andre projekter, så nævnte du, at I havde Klimafestivalen. Kan du kort sige lidt om, hvad det går på? Jamen, det er et samarbejde i hele Region Sjælland, faktisk, at man over 2-3 uger i september holder klimafestival i alle kommuner. Og så arrangerer man det, som man synes giver mening i ens egen kommune. Og det, vi tænkte her i sommer, som kunne være godt, det var at give borgerne sådan, viden og inspiration til, hvad kunne de selv gøre derhjemme i deres eget hus. Og derfor vi tænkte, det kunne være spændende med det her med nogle klimaambassadører. Så var der nogle 8. klasser, der kunne gå hjem og fortælle deres familier og naboer, hvad der ville være godt at gøre. Men det var også muligt at få tilskud til et energitjek af ens bolig, hvor der kommer nogle energivejledere ud, og så simpelthen gennemgår hele boligen i forhold til, hvordan kunne man energiforbedre lige den her bolig. Ja, nu nævner du energivejledning. Jeg læste også, at man har også haft nogle tilbud til håndværkere om at sætte sig ind i disse ting. Hvordan var det? Jamen, det er en energivejleder, det er en uddannelse, som Teknologisk Institut udbyder til håndværkere. Ja. Man kan sige, det er sådan en slags overbygning, sådan at en tømrer for eksempel kan være rigtig dygtig til sit fag, og så kan han eller hun derudover få sådan en overbygning som energivejleder, så han bliver i stand til at vurdere huset samlet. Altså, hvis en familie ringer og siger, at vi skal have nye vinduer, så kan den her håndværker komme ud og sige, at det er en rigtig god idé med nye vinduer, men
Det kunne være, at I samtidig gør noget ved taget, fordi det er faktisk der, at der er rigtig meget varme, som siver ud. Altså, ja. Så man kan sige, så håndværker bliver i stand til at give sådan en helhedsvurdering. Ja. Og det tilbud vi vil gerne give til håndværkerne, ikke på den måde, at kommunen gik ind og betalte for kurset, men simpelthen ved, at vi lejede os ind på et lokalt forsamlingshus, sørgede for, at der var morgenmad og frokost, og så kunne håndværkerne nemt komme til det her forsamlingshus, i stedet for at skulle køre til Høje Tostrup. Plus også, at de også fik en lejlighed til at møde hinanden. Ja. Ja, for det gør I jo også meget ud af, at I lægger op til, at der skal være noget fællesskab omkring det. Der har I så klimafestivalen, og I har også nogle spise sammen arrangementer. Ja. Hvordan fungerer det? Jamen, det er igen nogle borgere, som tænkte, at det kunne være vældig hyggeligt, og at vi spiste sammen en gang imellem. Og så har de simpelthen taget initiativ. Altså sidste år var det i Kulturhuset i Lejre, hvor en enkelt borger tog initiativ til en række grønne middage, som han kaldte dem, hvor der så blev lavet noget fantastisk lækker mad af en lokal islandsk kok, som vi har. Og nu den her islandske kok har faktisk taget traditionen med sig til Valsø, sådan at der bliver nogle fælles middage i Valsø i år. Og det er rigtigt det med det fælles, altså det er i hvert fald noget af det, som jeg også ser er blevet styrket endnu mere. Jeg tror også, det har været i Lejre Kommune før, men jeg ser i hvert fald, det er blevet styrket endnu mere, at der simpelthen er flere, der taler sammen på kryds og tværs. Og det er jo også den måde, kan man sige, at idéer, de kan vokse på. Mm-hmm. Hvad med maden sådan generelt? Hvor meget satser Lejre på, at maden skal være økologisk i børneinstitutioner osv.? Jamen lige i forhold til de offentlige køkkener, det er faktisk det eneste sted, at kommunens politikere har sat en helt klar målsætning. Og der har de så sat den målsætning, at der skal være 75% økologi i år 2000. Eller nej, ikke år 2000, i 2016. Ja. Når nu der kommer nogle forslag udefra om projekter, hvordan støtter kommunen det så økonomisk? Jamen meget lidt. Der er ikke særlig mange penge i det her projekt. Altså, vi prøver at støtte op på alle mulige andre måder end med penge. Der er selvfølgelig en lille borgerpulje på 100.000, sådan at hvis kommunen med at give 5.000 kroner til nogen kan hjælpe noget i gang, så gør vi det via den her pulje. Men ellers så er det simpelthen noget med at prøve at tænke, altså snakke ideen igennem og tænke, hvem kan vi inddrage her? Er der nogle puljer, vi kan søge udefra, eller kan vi simpelthen ved at få stablet et samarbejde op, få den her idé til at lykkes. Det er ikke altid penge, der er en barriere for, at noget skal ske, men det er måske mere det der med, at man møder de rigtige mennesker. Som her til sidst, hvordan oplever I, skal vi sige, den her tanke i Lejre Kommune, interessen for økologi og grønt? Det er meget svært at sige, fordi det er et projekt, hvor vi siger økologi ud af alle kroge for dem, eller hvor det giver mening for nogen, kan man sige. Ikke? Altså, og når man siger det, så er det klart, så er vi selvfølgelig mest i dialog med dem, som tænker, det kan de her godt bruge til noget. Men jeg ved, at det har jeg hørt sådan fra anden hånd, at nogle af vores konventionelle landmænd har sagt, at de synes, tonen er god i det her. Altså de føler ikke, at de er uvelkomne i Lejre Kommune, fordi at Lejre Kommune i et par år har haft den her satsning. Hvordan vurderer du jeres fremtid med hensyn til jeres have? Det ser dejligt lyst ud, synes jeg. Og vi har så meget jord, så vi kan udvide. Og det er også allerede ved at komme nogle andre planer. Jeg synes, det ser godt ud. Ja. Skal vi sige det på den måde, at hvis der er nogen, der er interesseret i at følge jer, så kan de gå på nettet og finde nogle oplysninger. Så jeg vil gerne sige jer tak, fordi I ville medvirke. Og til seerne, tak for nu, og fortsat god dag.